Lars fra Esco Caravan. Jeg vil godt have lov til at præsentere denne her fine, nyere brugte vogn, vi har stående. En Fendt Tendenza 560 SFDW. Det betyder nemlig alle centralvarme, vandborg og gulvvarme. Den er lige nu, frem til og med på søndag, sat 25.000 kroner ned til kun 325.000, og man sparer over 125.000. Kom ind og se. Vognen er mega godt indrettet. En stor rundsædegruppe, hvor der faktisk er monteret et fjernsyn på 30 tommer, hvor man kan sidde her og se fjernsyn, plus der er et køkken. Udover den er fyldt med udstyr såsom klimaanlæg, mover og den meget populære Queensbed dobbeltseng i midten. Utroligt populært. Samtidig med, at der er et toilet. I dette lækre toiletrum er der separat brugsniche, hvor man rent faktisk kan tage bad. Alt i alt får man rigtig meget for pengene her. Kig ind og se den.